Hej derude, og god middag hedder det for nogen. Ja, Bornholm i dag, det er et rigtig lortevejr udenfor. Jeg kan lige prøve at rulle patienterne op, så I kan se. Her sneer det. Det er noget rigtig snotvejr. Ja. Hvad kan man sige? Jeg havde kraftedeme mig håbet på, at vi snart skulle til at have noget forår i stedet for det her lortesne. Sådan så man kunne komme ud og rejse rundt på øen og diverse ting. Det kunne faktisk have været meget fedt. Nå, men sådan skulle det ikke være i den her omgang. Men sommeren kommer jo nok, når den kommer. Ja, ellers ikke så meget her i den lille hytte. Bufferne. Ja, Tutti. Ja, hej, Tutti. Mig og Emily, vi startede med at træne igen i går, og det var sgu helt lækkert. Vi begyndte hen i noget, der hedder Vikings Fitness, eller andet ting, hvor vi havde tænkt os at gå nogle 3-4 gange om ugen. Ej, i hvert fald to gange. Måske lidt mere, nu må vi se. Og jeg har fået sådan nogle forkølelsesår, det er pisse irriterende. Men de går nok væk, så man kan sætte et farbud igen. Ja, jeg er blevet klippet, som I nok har set på en af de andre videoer. Skal man lige have noget farve i, fordi rødderne de begynder at vokse ud og sådan noget. Det går sgu ikke rigtigt. Og ja, jeg ved ikke, der er måske ikke så helvedes meget andet at sige end... Jo, jeg har forresten jeg har fået lavet en tatovering, valentinsdag her. Jeg ved ikke rigtig, om man kan se den. Sådan med lidt hjerter og sådan noget. Den er jeg ret glad for. Nu skal den bare lige hele. Ja, og så skal armen, den kommer jo nok til at skulle fyldes lidt mere ud sådan efterhånden. Ja, nu gider jeg ikke stå og fyre kameraet hele vejen op i min krop. Nå, ja, men have en super nice dag, og pas godt på hinanden derude, ikke? Ja, der er ikke så meget andet at sige. Fuck, og